Det han sagde. Hej og velkommen. Nå, velkommen alle sammen til det her, det er episode 2. Sidste gang der er vi etisk. I dag vil vi lave noget afrikansk. Der var nogen, der havde skrevet det nede i kommentarerne, at de gerne ville have. Så jeg får lige noget frem. Jeg læste Nova Weissen Goe. Okay, det kan jeg virkelig ikke sige. Nå, så på det bjerg. Nu er vi i Weissen 4. Der er jo ikke noget F. Okay, G-lyden laver F-lyden. Ligesom Y-lyden laver O-lyden. Det betyder Norge var godt. Yay. Kan I gætte, hvad det her ord er? Duitsland. Det er noget, I skal skrive i kommentarerne, ligesom sidste gang. Altså her. Jeg tror, I kan gætte det, fordi nu lige om lidt, der kommer det, vi havde sidste gang. Okay, det vi havde sidste gang, som var det, I skulle gætte, var Ole er god til fodbold. Ja, så... Eller noget der omkring. Nå. Men lad os lave videre, og husk at gætte det der Duitsland. Hvis I godt kunne lide videoen, så må I gerne have. Hvis I godt kunne... Og nu må I ikke glemme at skifte. Like and subscribe giver det her. Men det. Skal vi høre, hvordan de her siger det? Like and subscribe. Scrape. Det lyder som grave. Altså grav på engelsk. Nå, men... Og ses til næste gang.